klar til andet hit? Esben, vil du lige sæt scenen? Ja, du er nærmest at 20 startet så meget. Er de klar? De blå, det er ingeniørerne. Giv dem lige en kæmpe hånd. Ja, de er herovre. Skønne mennesker. Så har vi i grøn, nærmest fluserende, juristerne. Og i dagens suveræn skønneste uniform, lærerne, svederen. Ja, kæmpe skue for lærerne, at kendiskokken Nikolaj Kirk gror for. Og så har vi på yderste bane, statskundskaberne. Er I klar til at juble dem over, eller hvad, mine damer og herrer? Roer, er I klar? Dommerne, er I klar? Vi gør det, som vi plejer, mine damer og herrer. Vi tæller ned 3, 2, 1 nu, og så sætter vi dem afsted, og I må meget gerne hjælpe os. 3, 2, 1, værsgo! Rigtig god start fra statskundskab og fra ingeniørerne. Ej, lærerne halter lidt bagud. Ja, ja, ja. God start for FUT. Ej, vi er meget lige fantastisk her. Fantastisk hjælper FUT har i øvrigt. Ja, ja, det er to Emily DeForest barfodstyper. Ja, nogenlunde lige faldt, må vi sige. Det bliver spændende at se. Det er meget, meget jævnbyrdigt hit indtil videre. Hvis I ikke kan se noget, så henleder vi selvfølgelig opmærksomheden til storskærmen. Og vi har statskundskab førende. Og så kommer ingeniørerne lige bagefter. Der kommer det politikken som magtens højborg. Direkte i opgør med FUT indtil videre. Meget flot roteknik hos ingeniørerne. Så kommer Jus, styrten afsted. Og lærerne på en næsten symptomatisk sidste plads. Lærerne er på badeferie. Det er genialt, de har klædt sig efter det. Ej, vi ligger lige mellem ingeniørerne og statskundskaberne. Ja, man ser jo tydeligt, at det nye heldagsskoleprojekt kommer til udtryk her i kapsejladsen. Hun roer som en drøm. Roer simpelthen kronisk skævt. Fuldstændig ude af kurs med omverdenen, lærerne. Fantastisk. Giv lige noget moralsk opbakning til lærerne. Giv lige en kæmpe hånd til lærerne, mine damer og herrer. De har en kæmpe fest. Sådan. Åh, statskund skal jeg føre. Skal det lykkes i år at komme i finalen? Nej. Ej, Jus. Jus er ved at drukne. Nej. På hovedet i baljen for Jus. Ej, statskundskab er rigtig godt kørende, PT. Jus vælger at svømme over. Ah, det er den stiveste jurist i byen, vi har i baljen. Det er for spændende. FUT kommer bagende, lærerne. Stadigvæk i deres eget tempo. Har ja, kom så lærerne, du sejler som en drøm. Og så kom, så skal der virkelig ske. Ej, se der, hvor der bliver snoret op på statskundskaberne. PF, kom nu PF, giv noget opbakning. Esben, kan vi få en oversigt over stillingen? Ej, flot nedhop. Statskundskab virker urørlig i dette andet hit til kapsejladsen 2014. Intet problem. Ingeniørerne i båden igen. Ingeniørerne. Ja, de er en halv bane bagved. Det er svært at se, hvem der skal kunne røre statskundskab på nuværende tidspunkt. Det må vi være ærlige at sige. Dejligt at se, at lærerne faktisk nyder ølen i stedet for bare tyre den ned. Ja, det er stærk lavet. Hvis der er nogen i Arbejdsdanmark, der kan sætte pris på en god øl, så er det folkeskolelærerne. Ej, vi har juristerne. Men lad os du se. Lad os du se. Vi har lærerne. Ingeniørerne med et fantastisk set. Oi, ingeniørerne er ved at smutte. Vi har statskundskaberne på vej på deres næste tur. Det ligger til statskundskab. Vi skal sige. Sidste tur i statskundskabsbåden. Meget skal gå galt. Alt fokus er på statskundskab. Fantastisk roet af lærerne også. Meget, meget god roteknik. Statskundskab er ved at tage lærerne med en omgang. Her kommer ingeniørerne. Og der bliver rodet med GoPro på. Det kan nærmest kun afgøres med et koks af de helt store for statskundskab, hvis ikke det skal blive avancement. De skal virkelig noste. Fantastisk viljestyrke, der bliver lagt på dagen af FUT. Og her kommer statskundskab, Esben. Sådan. Ja, kom så, statskundskab! Det er... Kom nu! En jordskreds sejr. Til statskundskab, der ord overvind i mål lige her, mine damer og herrer. Politologisk forening. Vinder af andet hit er statskundskab. Smuk jubel. Lærerne sejler ufortrøden videre. Ja. Lærerne tager en tur op ad Gud nu, og nu er de i gang. Der er en form for en tynd Asbjørn Ris, der står i vandet helt rart. Tynde. Ej, det er lige elegant, at juristerne fortsætter. Det betyder altså... Kære venner, at vi har to
der har sikret sig avancement i dette 15. installation af kapsejladsen. Esben, vil du gøre folk lidt klogere på det? Det er indtil videre folkesundhed og statskundskab, vi har i finalen. Hvem havde set det komme? Ikke mange. Bookmakerne har tabt tænderne ud på gulvet i ren frustration. Alle favoritter er ude. Idræt, Øf og Umbilicus er blot tilskuere på det her tidspunkt.